På erhvervsakademierne skal alle undervisning gennemgå et forløb, så de bliver har en eller anden fælles platform, hvor de er jorden. Og det handler meget om at forstå didaktik. Jeg husker, da jeg blev stillet, jeg havde undervist i mange år, og så pludselig var der nogen, der sagde til mig, at jeg skulle gennemgå et adjunktforløb. Altså, hallo, jeg kan min shit. Altså, jeg har da ikke brug for at gennemgå et eller andet forløb, hvor jeg skal lære om min faglighed. Men det der adjunktforløb handler om, det handler ikke om min fagfaglighed. Altså, det handler ikke om, hvor god jeg er til marketing. Det handler om, hvordan det er at undervise. Så det er didaktikken, altså det at undervise. Og det, der var fedt ved det, var, at man blev tvunget til at tænke didaktisk. Og tænkt struktureret for alle de ting, man nu gjorde. Pludselig skulle man sætte ord på og bruge de rigtige termer, nogle didaktiske termer, og man skulle læse op på nogle teoretikere, der vidste en masse om det at undervise og undervisningssituationen, noget, som jeg egentlig aldrig havde. Altså, jeg har bare gjort det. Ikke? Så pludselig fik jeg et ordforråd inden for det med at undervise. Det var ret spændende, så der pludselig var der en læringssti, jeg kunne følge der. Fordi jeg har ikke gået på seminarer eller noget, det er der ikke så mange af os, der har på et erhvervsakademi.